Sæt mig nu. Good dog. Lille Vilma her, hun sidder jo lige så tålmodigt og venter. Ikke på det, jeg skal fortælle jer om, men på det, som hun får lige om lidt. Og det får jeg lov at se, hvad det er, at hun får lige om lidt. Fordi det er jo en del af det, vi kommer til at lave nu her. Vilma, hun er små 5 måneder gammel, og hun er jo inde i vores online academy og en del af træningen derinde også. Det her online academy, det skal vi tale om. Vi skal også tale om hundefoder, vi skal tale om snacks, og det er dem, hun sidder og venter på. Altså snacksene. Og hundefoder, det er det her platinium, som man kan købe hos butik Lunden. Og det skal jeg nok fortælle jer om, at hvordan I får rabat på det på Black Friday. Online hundetræning, det kan I også få rabat på. Selvfølgelig kan I det. I kan vælge 20%, 30%, 40%, 50%. 1 måned, 20%. 3 måneder, 30%. 6 måneder, 40%. Og 12 måneder, 50%. I skal bruge 4 forskellige koder, alt efter selvfølgelig, hvad I vælger. I skal bruge en kode, der hedder Black Friday 20. Det var til 1 måneders. Black Friday 30, Black Friday 40, Black Friday 50. Alt efter, om I vælger 1, 3, 6 eller 12 måneder, så fremdeles. Det skal nok stå i linken af os. Det gælder fra i dag, den 24. frem til den 29. Så sidder hun jo selvfølgelig her og venter lige så tålmodigt på, hvad er det, vi skal have heroppe, skat? Hva? Skal jeg gå op og kigge på, hvad det er? Hvad er det for nogle godbidder, vi arbejder med? Hvad er det for nogle tykke ben, vi har? Hvad er det for nogle snacks, vi bruger? Vi bruger noget fra butik Lunden, og det kan I altså også få rabat på, men det kan I først på fredag den 29. De holder ikke Black Friday. Hvordan kan du så få det? Jo, det kan du helt eksklusivt, fordi at du er VIP-medlem. Så kan du få 20% på alt foder. Og det her, det er altså det foder, vi bruger. Og pas nu på, vil jeg lige sige. Pas nu på, fordi sådan en helt almindelig kop, I kender jo den her størrelse kop her, ikke? Og sådan en halv kop, den bruger jeg altså til mine voksne hunde mellem 25 og 33 kilo. De får en halv kop om morgenen og en halv kop om aftenen. Ja, det kan lyde af lidt, men det er så kraftigt, at det er det, der virker. Og jeg har prøvet at give en hel kop i 3 måneder. Prøver jeg her, så fik jeg bare sådan nogle tynder. Det går slet ikke. Så alene der, det vil jeg næsten sige, de starter med, at der er halv pris i forhold til alt muligt andet foder, fordi at det er, at du bruger kun det halve af, hvad man normalt bruger. Så det var det. Men det kan I få 20% på som VIP-medlem inde hos os på fredag på alle snacks. Og skulle vi ikke lige give hende de her? Hva? Skulle vi ikke lige se, om de overhovedet har en værdi, de her? Hva, skat? Skal vi kigge på det? Jeg har noget her. Skal I se her? Nu begynder det, hva, skat? Det er alligevel interessant. Prøv at se sådan en kyllingefod, ikke? Det er faktisk en rigtig kyllingedemsfod. Ups. Nå, det gad vi godt, hva? Så er der sådan noget grisechams her. Det ligner næsten flæskesvær, ikke? Nu smider jeg den bare rundt på gulvet her, kan I se sådan der. Og så er der også sådan et røget ben. Altså sådan et, det har også værdi. Og nu får man lige pludselig saraffenland, ikke? Rigtig, rigtig mange, de spørger også, hvad er det for nogle godbidder, jeg bruger? Og prøv at se her, de er jo selvfølgelig også fra butiklunden.dk. Det er bare butiklunden.dk. Det er sådan nogle små godbidder her, kan I se her. Jeg sætter dem lige her over. Og de er så bløde, de her godbidder, at du kan tage dem sådan her. Du kan se her, den, det er jo sådan en lille kødben, ikke? Sådan en lille kødben der. Du kan egentlig bare tage den sådan her. Bum, kan I se. Og så har du faktisk givet den en lille snack. Bare sådan en lille en. Det her, godbidder skal jo bruges. Det er jo ikke et måltid. Det er sådan et, hey, giv mig den der, slå den og giv mig en ny. Altså, det er jo sådan, vi bruger det. Så nu smider jeg lige nogle stykker ud på gulvet, så kan hun få lov lige at bare vælge, om hun vil have det ene, anden eller tredje eller fjerde. Ikke? Men det er altså inde i butiklunden.dk, og det er kun på fredag, på Black Friday, at I får de her 20%. Helt eksklusivt som VIP-medlemmer. Og så skal jeg lige sige, hvis du er rigtig genial, og hvis du har hørt videoen til slut her, så kan du rent faktisk opnå næsten 15% oven i hatten, oven i de 20. Fordi sådan en sæk her, den er der 5 kilo i. Og den får man i kasser af 3 poser. Det vil sige, det er jo 15 kilo. Men køber du to kasser, så får du 15% oven i hatten, hvis du køber 2 kasser på en gang. Så det vil sige, du opnår rent faktisk noget, der ligner 35%, vores 20%, og så får du også de her 15, som du starter med at få, ikke? Det, der ligger i det,
det er, at du skal ingenting gøre. Bare det. Du skal ikke engang logge ind. Du skal ikke engang være logget ind som VIP-medlem. Vi kan udmærket håndtere, at du er kunde hos os, og så kommer der en tilspørgelse over til os. Er du kunde? Ja eller nej? Og det finder den så, det finder jeg et af benene ud af. Og så du skal ikke engang skrive en kuponkode over hos Butik Lunden. Overhovedet ikke. Men du ser to forskellige priser derover. Du ser en oprigtig pris. Den er der så streg henover. Og der kan vi jo så se, hvis der er en streg henover, eller du kan se det, så er det selvfølgelig ikke den pris, du skal betale, men så er du VIP-medlem. Og det vil sige, så står der en ny pris nedenunder, altså din pris. Så rabatten er trukket allerede fra starten af. Du skal ikke engang gøre noget. Det er bare, det er faktisk meget nemmere end at blive VIP-medlem, fordi der skal du trods alt skrive en kuponkode. Det skal du ikke inde i Butik Lunden, når du er VIP-medlem. Der gør du det bare. Der går du bare ind, så køber du det, og så får du din rabat helt per automatik. Så nemt skal det være. I vores optik. Nå, men tilbage til det her online hundetræning. Der kan I jo følge alle det her, de seks basale øvelser og alt, hvad der nu engang kører herinde. Hvordan laver vi en høflig hund? Fordi det er familiehunden, vi laver. Det er ikke sportshunden, hvor det hele går op i fuld knald og derudad. Nej, tværtimod. Vi vil gerne have ro på. Slap af. Og nu kan I se, nu går hun herover, lille Vilma der, selvfølgelig på tæppet, fordi det kan godt betale sig at være på sit tæppe og tage sit bytte. Sit bytte, hun har været ude og finde det her herude midt på gulvet. Ej, hvor var du dygtig i øvrigt. Og så tager hun det hjem på tæppet og ligger der. Nu får hun sgu lige den der med over også, ikke? Sådan der. For det kan betale sig for hende. Og det er noget af det, vi godt vil vise ind i det her VIP Academy. Det er simpelthen, hvordan laver vi en høflig familiehund, der bare kan være en del af vores familie. Så det er det. Jeg glæder mig til at se jer derinde. Jeg glæder mig til, at I kan komme ind i vores gæstebog også. Det får I en hel masse mails om.